kører en videre, man. Fuck, laver ham der bøssen. Jeg beholder mig ikke træk noget. Jeg har ikke træk noget. Jeg er klar til mobil. Jeg er klar. Hallo, du har ikke styr på din fucking hund, mand. Du har ikke styr på din hund, mand. Det er jo bidt to mennesker, hvis du har det. Han er bidt to mennesker. Du har ikke bidt to mennesker. Nej, når han siger, at du går moks, så lige vil det være, der kommer. Hvad vil han have? Ja, det skal så op efter alt, hvad der kommer. Ja, det er sådan, vi træner. Det skal ikke slå mig. Det skal vi jo snakke. Det er derfor, du holder den op i kraven. Tænk. Tydeligvis. Hvad skal han vise til den navn i opvisning? Hallo, kører jeg til lufthavnen? Hvor kører vi her? Du lovede at vise. Der er en, der lige har taget nødstop, ikke? Nej, der er nødstop, hvis vi... Hallo, vi kører til Vandløs. Vi skal på Christianshavn. Danny, kokjorden! Lad nu bare være med at gå efter, om man vil sige fucking afsted. Jeg gider faktisk ikke være her, mand. Jeg har brug for et eller andet øde. For en kæmpe